Hej, velkommen til vores videokanal. I dag der skal vi lige kigge på vores lille transportable højttaler. iLove transportable højttaler her. Den er perfekt til din ferie, til din campingferie, til strandferie, til poolferie. Uanset hvor filmen du skal hen, så tager du den meget med. Opbevaring til din telefon, indbygget højttaler, den er nem at bruge. Og det sjove er lidt, vi har 1000 stykker på lager, så vi kan sagtens sælge en til dig også. Igen, den er nem at bruge. Og du har mulighed for opbevaring af din telefon ind. Sæt mini-jack-stikket i, og læg telefonen ind i lommen. Og så er du faktisk bare kørende. Super, super fin højttaler. Findes i tre forskellige farver. Sort, blå og lyserød. Spiller fantastisk. Klar til at ligge ved siden af dig på håndfladet på poolen på stranden, hvor du nu er henne. Skynd dig ind og køb. Vi har 1000 stykker for os indkøbs herfra. Købt alt for mange hjem. Så nyeste gadget til weekenden. Er klar til det.